Aarhus Rundt. Aarhus Amatørbokseklub er ikke kun for de unge. Flere ældre er begyndt at gå til boksetræning. TV Aarhus var med, da den legendariske Aarhus-træner Iver De Lima var i gang med et blandet hold af voksne og unge. Det er ikke kun de unge, de gælder om. Det gælder også om de voksne mennesker til at kunne holde sig i gang på den måde. Det giver fantastisk meget med bare at bevæge sig og få nogle hvad kan man sige, gode oplevelser ved det med på det ene eller andet mål. Bare en cykeltur er også godt. Man bør ikke ligge og løbe kun på landeveje eller så videre. Cykel, gode ture, men et eller andet skal man foretage sig. Og selvfølgelig har man mod på til lidt sport. Det er det allerbedste, på grund af, at de giver noget motivation, og de giver en masse tilbage igen. Hvor vi er på flaget før, og bare simpelthen går til sækken. Og den anden 15 sekunder, vi op på tæen, og kun køre dejlig lige støv, lige røg ved sækken, men tænk på lidt med tempo. Kommer lidt op på tæen. Op på tæen og lige skud. Lige markere selv tæt. Der er lige røget med sænken, men så bare tempo på. Jamen, jeg har simpelthen fået det super godt, og de små skavanker, jeg har haft sådan lidt med ryggen, og det er bare fuldstændig over nu. Så det er bare, det kan jeg bare anbefale. Hvordan fik du ideen til at komme ned og træne boksning? Jamen, vi fik sådan en invitation ind og post i postkassen, og så tænkte jeg, ah, boksning, det er da ikke noget for mig. Så gik jeg ind og tænkte over det et stykke tid, og så blev jeg enig med min mand, og vi blev enige om at gå hen og prøve at snakke med dem derhen. Og så kom vi i gang, og vi har trænet nu i halvandet år. Bare super lækkert. Så mange mennesker misforstår at gå til boksetræning. Det er ikke til at bokse. Det er til at få den alsidig træning, der er i boksning. Der er guld værd, på grund af, at man går hele vejen rundt. Alle muskelgrupper bliver taget fat i. Og ja, det er det, vi ønsker, når det kommer til stykker, at lige komme ud og rigtig komme helt ud i hjørner på alle de forskellige grupper i ens krop, så man kan få optimal, hvad kan man sige, værkning i et. Kom så! Godt! Op på tæerne igen, og så tæsker vi løs igen! Træning, den betyder utrolig meget. Det man skal tænke på, det er, at man skal holde sin krop. Den krop, man har fået udleveret, den skal man simpelthen passe. Jeg tror ikke, der er nogen bedre måde end det her, og det betyder meget, det betyder meget for mig, at jeg holder min krop ordentligt. Høj løfte knæ, og så vokser liv. Så er vi lige foran.